hvad er det egentlig med de pandaer? Hvorfor er de så nuttede? Det er biologi. Der er nogle helt specielle ting, som når dyr eller ting har de her nøglestimuli, så synes vi bare, de er nuttede. Og det handler om noget, som vores babyer også har. Det handler om noget, der helt instinktivt får os til at tage os af ting og synes, de er søde. Det handler om vores hoveder, hvordan hovederne ser ud. Hvis man har rundt hoved og store, runde kæber og høj pande, så ser man sød ud. Hvis man har store øjne, ser man sød ud. Og hvis ens krop er tyk og ens ben er korte, så ser man også sød ud. Hvis alle de her ting bliver holdt sammen, så vil langt de fleste mennesker tænke, nej, hvor er den sød. Så, og det gælder faktisk mange af pattedyrhungerne, og det gælder altså også for den store panda. Der er bare det med den store panda, at den bliver ved med at have nogle af de her unge træk. Så vi bliver ved med at synes, at den er mega sød. Fordi den tykker meget bambus, så har den kæmpe store kæber med muskler indeni. Så den bliver ved med at have det runde hoved. Og den har høj pande, fordi de her muskler skal have fat oven på hovedet for at kunne knuse bambussen. Og så har den her bjørnekrop. Pelsen gør, at den ser tyk ud, og benene ser korte og tykke ud. Så der ser den også sød ud. Og så har pandaen lige oven i alt det andet. De her pelsklatter af farve rundt om øjnene. Faktisk har den ganske små øjne, som små bjørneøjne, som ikke er mega søde. Men på grund af de her store sorte felter, så har den stadig de her meget store unge øjne, som vi mennesker slet ikke kan stå for.